Hallo så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lader Mr. Forsing. Vi skal spille noget mere Euro Truck Simulator 2. Vi er ind i Køln lige nu, og er ved at spare sammen til vores egen lastbil. Men allerførst, så skal vi altså tjene nogle flere penge ved at få hyre som professionel chauffør, hvor alt er sørget for. Og jamen, vi går bare efter, at prisen den er maksimal. Så det vil sige, at vi kommer lidt rundt omkring. Jeg vil fra Køln af, jo. Jeg vil fra Køln til Luxembourg, aller helst. Så derfor tager vi fra Køln til Mannheim. Den giver det. Hvor ligger det hen? Jamen, den ligger den vej der. Og så skal vi den der vej. Det var faktisk meget spændende. Der er også til Kassel. Ah, der kommer vi alt for langt væk. Så vi tager den her. Og så tager vi de der 12,90 euro per kilometer. Ved hvad, det er fandme det, vi gør. Tag jobbet. Bum. Nu ved jeg godt, nu kunne I ikke se så meget på grund af mit cam, men jeg må bare lige huske at sige, hvad jeg får for det. Men i hvert fald, her kører vi. Vi kører lige sådan der, og så skal vi ud. Hvor fanden kommer vi ud hen? Det gør vi der. Super duper. Og nu kører vi simpelthen en man. Ja. Og som jeg sagde før, så vil jeg meget gerne have en Volvo. Jeg vil utrolig gerne have en Volvo, så derfor, det er derfor, jeg prøver sådan lidt at planlægge, at når der er sådan, jeg så har penge, så skal jeg ind i Luxembourg. Og vi kører lige den her vej. Dong og long. Sådan der. Og så skal vi den her vej. Whoopty. Okay, der holder bare nogle biler der, sådan midt ude på vejen. Nu skulle det være meget fedt. Jeg tror, de holder parkeret. Det er, de er inde at arbejde på den her terminal her. Det skulle man næsten tro. Og jeg har ikke fået ordnet blinklys endnu. Wow, men i hvert fald, vi skal til højre her. Nu bliver der selvfølgelig rødt, ligesom jeg kommer hen. Wow. Sådan der. Bummelum. Der. Så holder vi lige her, fordi vi har nemlig ikke tid til andet. Og den skulle gerne tage 4 timer, den rute her. Til, hvad var det? Mannheim? Der. Mannheim Transinet, simpelthen. Så det bliver spændende. Så, nu er vi fremme. Eller nu er der grønt. Så må vi køre. Så kører vi den her vej. Sådan der. Super duper. Vi har faktisk noget post også. Det har jeg ikke lige fået læst. Nå, super duper. Vi skal lige, og der er sådan, der, vi skal til venstre her. Ja, det skal vi. Og jeg håber lidt på, at vi skal ud på noget motorvej hele tiden. Eller, der er selvfølgelig lige noget hovedvej her til at starte med. Men så håber jeg på, at vi sådan relativt hurtigt kommer ud på noget motorvej. Fordi det går sgu lidt stærkere. Jeg ved ikke lige, hvor meget stærkere det er, indtil jeg kommer til at gå i en man her. Fordi jeg ved, at Volvos billige lastbiler, det er dem, der er allerstærkest. Både med hestekræfter og sådan noget, så Det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Lad os se. Vi kører her. Der. Og så skal vi den her vej. Sådan der. Super duper. Vi må køre 50 km i timen. Det er der ingen fare for, at vi ligger og kører 50. Så det er godt nok. Sådan der. Så kører vi. Nu skal jeg passe på. Du modtager en ny post. Det er lige før, man skulle ind og læse det indtaget. Der. Mail. Dem har vi to af. Chauffør med en lastbil. Søges til dygtige chauffører. Vi tilbyder konkurrence på op til 5500 for et job. Hvis du har dit eget, bedes du venlig forespørg direkte ved vores stok i Luxembourg. Fedt. Mangler du penge? Vi kan hjælpe. Besøg din lokale bankfilial for mere information. Super! Så det vil sige, at vi kunne faktisk bare tage afsted og så booke et møde ved banken og så simpelthen låne til den allerførste lastbil. Det kunne faktisk være rimelig spændende. Men nu tager vi lige at køre den her tur færdig, og så ved jeg ikke, så kunne det være, at man lige skulle tage en tur til Luxembourg fra Mannheim, hvis det kan lade sig gøre, og så se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå her. Så nu er vi i hvert fald ude af Kølen, og så skal vi sådan set bare lige ud. Wow, jeg ligger der og kører alt for skævt her. Wow. Jeps. Ej, der er en bro. Nej, hvor er det fint. Og vi kører bare. Ja, det gør vi. Vi kan kun køre 50 her, jeg ligger og kører 75. Satan. Du bliver der. Eller også skal du til venstre. Super.
Og så skal vi dreje lige herinde. Så det kan godt være, at vi skulle til at have lidt hold på. Måske. Og hvornår er det antaget, at vi skal aflevere den her? Der har vi 8 timer til. Og vi har... der er en ny hvil også. Nej, hvor lækkert. F5. Åh, shit. Stop. Vi skal dreje her. Mannheim. Det ser ud til, at det er hovedvej hele vejen. Det er ikke motorvej, som jeg havde håbet. Ej, hvor nederen. Nå, det er der selvfølgelig ikke noget at gøre ved. Vi må bare køre, og så simpelthen bare følge trafikken, og om det så er langsomt eller hvad. Vi burde også have nok tid. Altså, hvad var det? Var det ikke 8 timer? Ja, 8 timer, 20 minutter til den skal afleveres, og vi skulle gerne være fremme. Hvis vi kører efter reglerne, skulle vi gerne være der om 3,5 timer. Så det er sådan lidt win-win. Men vi kan nok ikke nå at komme frem i den her episode, desværre. Lad os se, hvad der sker. I hvert fald, vi giver bare gas og hygger, og hvis jeg havde tilladelse til at spille noget musik, så havde jeg gjort det, fordi så havde jeg smidt benene op, og så havde det bare kørt derudad. Jammeren. Kom så. 70 km i timen. Hvorfor må man kun køre 60 her? Det er da åndssvagt. Man kan sgu da snildt køre 80. Altså, det er da sådan en slags hovedvej. Wow, nu er den, der kommer over og hælder mig. Wow. Nå, der tog han fandme lang tid om. Altså godt lige, man må køre 60, ikke om? Og han overhaler mig, og jeg ligger og kører 74. Eller sådan lidt. Hvis han må, hvorfor må jeg så ikke? Altså, vi godt nu, jeg er en lastbil og alt muligt, det tager lang tid at overhale, men alligevel. Åh, nu er vi snart op på 90. Det er satme ikke godt, det her. Det er satme skidt. Det er halvskidt. Giv den gas, giv den gas, giv den gas. 3 timer tilbage. Ja, nu kommer der noget trafik herhen. Så er det i hvert fald slut med at ligge og køre 92 km i timen. 93. Det er også kun fordi, det går ned ad bakke. Wow. Så kan vi godt lige begynde at få lidt hold på det her. Lidt hold på det. 2 timer og 3 kvarter. Ja. Wow, nu går det også opad, og der er sving og alt muligt. Hvad er det? Hvad indtaget vi ligger og kører med? Det fik jeg faktisk ikke set. Det er jernrør. Okay. Super. Og det er bare 0%. Det er bare sådan i orden. Kom så. Så kører vi. Næste hvil om 9 timer og 44 minutter. Ja, i. Wow. Så ligger jeg bare. Nu kommer der lige en overhaler der. Bummelum. Og måske skulle vi lige gøre sådan der, så vi kan se, hvor fanden det er, hvem vi egentlig skal hen af. Men i hvert fald, vi skal snart til at finde et sted, vi lige kan parkere, fordi at episoden den er sådan set værd at synge på sin sidste vers. Og jeg ved, der er rigtig mange, der er lidt irriteret over, at de her episoder, de ikke var længere, men det er simpelthen noget, jeg bliver nødt til, fordi at lave daglige uploads på 20 minutter, det har jeg det virkelig svært ved, og det, ja, altså jeg kan virkelig ikke gøre for det, at det ikke har mere tid, men sådan er det nu engang, når det er, man også har fuldtidsarbejde ved siden af. Det kunne også godt være, at det var skole, jeg havde ved siden af, så skulle jeg også passe det. Og det, der er bare regninger, der skal betales, ikke også? Og jeg bliver sgu nødt til, altså jeg vil utrolig gerne lave timelange videoer, men tiden den er altså bare ikke til det, og der er altså kun 24 timer på et døgn, desværre. Så er vi sådan set ved at være ved vejs ende. Vi kan ikke finde et sted at parkere, men så må vi jo bare trykke på escape, altså. Der er sgu ikke noget at gøre ved. Jeps, der er 2 timer til vi er i Mannheim simpelthen, så det er super, så jeg tror bare, vi holder her. Og så vil jeg sige tusind mange tak, fordi I gad at se med. Husk at se med næste gang, når vi ankommer til Mannheim og finder ud af, hvordan og hvorledes vi kommer til Luxembourg, og muligvis
få lånt nogle penge. Hvem ved, så vi kan få vores egen lastbil og lægge og køre rundt i hele Europa. Tusind tak, fordi du så med, og indtil næste gang. Hej hej!